I dag der laver vi Entomancio igen. Vi har på lidt til trampolin og laver noget. Ja, men det er jo lidt lang tid siden, at vi gjorde det, så ja, nu kommer der endelig en video. Nå, men vi lader bare Anton starte med nogle skills. Jeg tror, jeg vil starte med den her. Så, hej. Wey! Og jeg overpause til det der med selvtur. Vi spoler. Nu er det min tur. Wow! No! Penge! YOLO! Meldepause. Hvad så? Så. Se, hvad jeg kan. Jeg er bare forbi. Ses. Wow! Kaste penge. Det er mig! Ui. Det kunne have været 3 gange, så når Malte han laver sin første mål. Okay. Mål igen. Ja. Okay. Ses. Ja, så vi vil hoppe op på taget. Er du klar? Stop, Balle! Og bare lige så I ved det. Ej, jeg er Anton. Ja, og det er Malte. Det er derfor vores YouTube-kanal hedder Entomancio. Fordi jeg er Angel, og han er Manjo. Yeah. Piller lige næse. Nå. Skal du lave dit trick? Ses. Nu er det Anton tur. Han laver en sindssyg ting. Wow, han kommer sgu helt op til mig. Wow, sindssygt. Derfor Anton. Han er den rene Spider-Man. Ja, det var Antons trick. Seriøs. Jeg er bare. Okay, Anton har ikke. Det er onkel Anton selvfølgelig. Eller onkel Joachim, det kan man sige. Jeg kan bare mange flere sidetricks end Malte. Og det kan jeg selv få se. Se sådan lidt. Malte, se sådan lidt. Ses! Altså, ja, her kommer et meget sjovt trick. Jeg har allerede lavet et af dem, men der kommer lige lidt mere på. Altså, det er afslutningen det her, så... Nej, altså mit afslutningstrick, der kommer lidt. Lige efter næste pause. Nå, nu kommer pausen inden hans finale trick. Husk at subscribe og like og skriv hvad det er vi skal lave. Ja. Hej. Bye.